De har fået point i Parken, på Brøndby Stadion og senest i Odense. FC Vestsjælland er den danske oprykkerklub, som ikke lader sig kue af at være med i det fornemmeste danske selskab. Og en, der i den grad har taget vikingen ved hornene, er bakken Michael Lund, der i dag var tilbage på sin gamle hjemmebane i Aarhus. Og netop Lund er tæt på at gøre det onde med barndomsklubben efter blare 23 sekunder. Det er sgu ærgerligt, at jeg rammer den helt lige på stiften. Det er et eller andet sted. Jeg skal bare trykke til den på den afstand, så kan jeg ikke undgå at ramme målet. Og ramme målet, det kunne Michael Lund umiddelbart efter. Han tester igen Steffen Rasmussen i AGF-målet. I den anden ende er der Akaraz med et godt raid og en afslutning direkte på Thomas Mikkelsen. Og tilbage til Michael Lund, der var i spilhumør på sin gamle hjemmebane. Flot detalje af venstre bakken, der lige viser lidt brasilianske kvaliteter. Og kvaliteter, ja, den besidder Osama Akaraz i den grad i det offensive spil. Han snyder Oliver Lund og spæner ned mod FC Vestsjælland-målet. Mikkelsen redder, og så er det lejesvind på Manchester City, Oduro, der hamrer bolden på overliggeren. Men øjeblikket efter, frispark til Kasper Slot og AGF, og ind i panden på Søren Larsen. 1-0 til AGF. Og hans femte sæsonmål. Den er knaldhårdt sparket fra stortalentet Slot og sikker udnyttelse af Søren Larsen. Men de havde knap nok lige stoppet målhymnen på Energi Park, før Michael Lund får straffespark. Det er Kasper Poulsen, der nedlægger den veloplagte venstre bak i feltet og fester sådan usvigeligt sikker. Han scorer sit tredje sæsonmål på det her straffespark, som altså blev begået mod Michael Lund. Men Festersen, at der var mere for ham. Her er han i oplæggerens rolle til anfører Henrik Madsen. Madsen brænder dog på det skamligste den her kæmpe mulighed. Og FC Vestsjælland havde fundet en kilde til uro i højresiden, den her gang Dennis Sørensen. Men inden foran mål er det kun Alexander Juel Andersen fra EGF, der glider til hjørnespark. Vi springer fra en underholdende første halvleg til en knap så underholdende anden halvleg, hvor den første store chance skulle komme efter godt 20 minutters spil. Det er Søren Larsen, der først tester Thomas Mikkelsen, og efterfølgende Osama Akaraz, der dribler alt for meget, og så er det Jesper Lange med afslutningen. I modsat ende og i samme minut, Dennis Sørensen tæt på, glide i AGF-feltet. Og så er det Michael Lund igen. Afslutningen sniger sig lige forbi den ene stolpe, og ja, og der kunne Lund der måske har sikret de 3 point til FC Vestsjælland. Men alligevel var de 3 point måske alligevel inden for rækkevidde for gæsterne. De bruger med simple midler den lange aflevering frem. Og så er det Mark Dale Hente med et drømmemål i slutminutterne. Tilpas jubel fra Dale Hente og kurer med en uheldig assist til Dale Hentes fremragende scoring. Men kurer tog avance i modsatte ende. Her er han oplægger til Søren Larsen, der i overtiden udligner til 2-2. Jeg synes, det er en jævnbyrdig kamp. Vi er nogenlunde lige ringe og har lige mange chancer, og tror jeg næsten lige meget spil. Så resultatet er jo ikke noget at sige til. Vi får ikke helt den dominans med bolden og overspillet, som jeg havde håbet på. Men det må vi jo også tilskrive Vestland, at en af deres kompetencer er at tage pynten af modstanderne, de er op imod. Det klarer de også i udstrækning godt med os i dag. Vi er på en periode af første leg, der ejer ved Aarhus Stadion og har masser af chancer og så videre. Så jeg synes ikke, vi får helt udbyttet af det, vi skal i første leg. Så vi spiller en rigtig god første leg, og når vi scorer så sent et føringsmål, så skal vi selvfølgelig også vinde kampen. Vidste du, at det var 6. gang i karrieren, at Søren Larsen scorede mindst 2 mål i en Superliga-kamp?